Vestel! Kom, Mathias! Fuck, de pressede i bund. Kom nu, Mathias! For os, Mathias. Stille og roligt. Ja, er der noget? Ja, det, vi starter. Vi starter fandme stærkt, det vi gør. Ja, ja, der er godt pres. Træne får en lille løb op langs kanten, og så... Ja, Træne, han scorer i hvert fald også, og Sille scorer for. Giv nu Træne den! Træne, tag den! OD! Jeg skal forsøges! Han er op under overlæggeren, den når han er ude. Ned langs jorden, du. Åh, åh. Åh! Fuck! Hold kæft, hvor er det? Ej, prøv at se, hvor sådan noget går ind der, mand. Kom, målmanden! Ja!